Er han sød? Hvad sker det? Hvad laver du? Hej. Hvad laver du? Skat. Er han ikke så interesseret endnu? Hvad? Nej. Gider du ikke endnu, Rafi? Åh, Rafi. Nej, skat. Zombie.
4 års pause genoplever Kenneth Bøgh Andersen af Borg-universet. Historien om skolens type arkekrig, der får superkræfter, da han bliver antisemitter. Superkræfter, som desværre skal holde det ind med masser af slik og sol. I slutningen af Anfor 3 besluttede Anfor sig for at droppe sukker i teen og vende tilbage til sit normale liv, som den type Pelle Nørmand. Men nu har byen brug for Anfors hjælp igen, for tilsyneladende er superhelt.